Statens Museum for Kunst er for hele Danmark. Kunstværkerne får nyt liv, når de opleves, mærkes og bruges. Under overskriften SMK plus Skoletube har vi lavet 6 undervisningsforløb, som ved hjælp af digitale værktøjer bringer kunsten i spil i din undervisning. Du og dine elever kan prøve kræfter med at remixe kunst i en tidsrejse, eller danne et historisk overblik og diskutere nye digitale muligheder i samfundet. I kan også vælge at leve jer ind i et portræt eller bruge kunsten som et udgangspunkt for at arbejde med sproglig udvikling. I kan undersøge, hvad det vil sige at være en rigtig mand før, nu og i fremtiden, eller arbejde med kortprosa og lave jeres egen digitale udstilling. SMK plus Skoletube gør det enkelt for dig og dine elever at arbejde med kunst og digitale værktøjer i en række fag. Alle forløb er rammesat efter de forenklede fællesmål og indeholder en række ressourcer, som skal gøre det enkelt at gå i gang med at udforske, opleve og gøre kunsten levende og vedkommende i dit klasseværelse. SMK plus Skoletube fokuserer på læring, kreativitet og innovation og har elevens aktivitet i centrum. Kunsten tilhører os alle sammen. Oplev, mærk og brug den.